kaptajn Henrik Hansen tager hjørnespakker, så har Michael Svendsen kort op, og det er et rødt kort til Antipas. Der kommer åbenbart en albu fra Antipas til Kåre Køges. Ja, det ender jo Marcel karakter fuldstændig. Lad os lige prøve at se situationen herinde, hvor han står med Ronny Bensen. Det kan aldrig være et rødt kort, det der sms'er. Det er hårdt dømt. Ja, det er godt nok voldsomt hårdt. Men måske, her ser vi albu, der er det ikke nede i ansigtet. Nej, det er Ronny Bensen, der får det bedste ud af det ved at kaste sig tilbage og tage sig til ansigtet. Ja, eller også må der være en anden vinkel. Det kan jeg ikke se på de billeder, vi har i hvert fald. Men der kommer en reaktion fra Antipas, han slår ud med albuen. Nej, de står jo tæt sammen, så vil han give afsæt på Bensen. Det er meget normalt, man gør det. Ja. Men på en eller anden måde blev ramt. Vi kan bare ikke se det på det billede, vi har.